God aften. TV2 News 18:30 nyhederne. Kim Johansen. SF går sammen med Venstre. Forhåndværende prinsesse Martha Louise fra Norge ser trøje og engle fra sin seng og er nu indlagt på psykiatrisk afdeling. Prinsgemalen Henrik vælger for gras i stedet for familieliv. Teenagers sprog overvælder den ældre generation. Jeg er Hans Hansen, live fra Rosalie. Goddag, mit navn er Hans Hansen. Jeg er reporter på TV2 News. Jeg er her i dag tilbage til rødderne fra Frederikkes børnehave. Jeg har Tove med her i dag, som skal hjælpe mig med at besvare spørgsmålene. Nu vil jeg spørge dig nogle spørgsmål. Hvordan synes du, familielivet var i familien Søjland? Hvordan familielivet har været? Ja. Jamen altså, det var godt. De var meget tæt knyttet hinanden. De var glade for hinanden. Det var en dejlig familie. Hvor længe har du kendt Frederikke? Jamen, jeg har jo kendt Frederikke i 14 år. Da hun startede her, der har hun vel været omkring et år. Og så fulgte jeg hende i vuggestuen, og så har jeg fulgt hende i børnehaven. Så det har været rigtig, rigtig godt. Og nu vil jeg spørge om 3 år, som Frederikke meget tit bruger. Bodil og Bodil, og huset på Preben Mode, og vi ses på grillen. Vi starter med Bodil og Bodil. Hvad tror du, Bodil og Bodil betyder? Bodil og Bodil, det betyder jo nok, at nu skal der ske noget sjovt. Nu skal der virkelig være gang i gaden. Rigtig gang i gaden. Og hvad med huset på Preben Mode? Jamen, det er jo sådan et hus, som Frederikke hun besøger en gang imellem. Hun elsker at besøge det hus. Og så er det selvfølgelig det sidste år, vi ses på grillen. Jamen, det er jo simpelthen et dejligt spisested. Jeg tror, det er Jensens Bøfhus. Ja. Hvor hun rigtig gerne vil spise sammen med sine veninder. Men jeg tror også gerne, hun vil derop sammen med sin familie. Fordi hun holder utrolig meget af sin mor, og hun holder utrolig meget af sin far. Og hun elsker sin lillebror. Han er nok den bedste i verden. Og ikke at få glemt sin storebror. For hun har jo også en storebror, som bor i Norge. Som jeg har set en gang imellem. Han var også en rigtig køn dreng. Så jeg tror, at hun elsker at komme på Jensens Bøfhus sammen med familien. Og selvfølgelig også sine gode veninder. Og det var så Hans Hansen, live fra Rosalie. Og vi ses i morgen til Storkespringvand. Ved Storkespringvand live. Goddag, mit navn er Hans Hansen. Jeg er reporter på TV2 News, og jeg er her i dag for at rapportere om improvisation. De nye danskere improviserer så meget, at det virker overgevindt. For mange nye ord bliver fortalt til den ældre generation, og de kan ikke helt følge med. Vi har fået et spørgsmål fra familien Søjland, om vi kunne hjælpe med at opklare disse nye ord. Og derfor har vi fået 3 af familiens teenage-datters gode venner til at være med her i dag. Kan I lige sige jeres navn? Jeg er Laurine. Jeg hedder Sofie, og jeg hedder Hedvig. Det var godt. Nu vil jeg spørge jer nogle spørgsmål om familien Søjland. Hvordan synes I, at familiens familieliv er? Det er rigtig godt. Ja. Tak. Hvor længe har I kendt Frederikke? Rigtig lang tid. Vi har gået i klasse siden 0. Ja, 9 år. Meget godt. Nu vil jeg spørge jer om nogle nøgleord, som hun bruger meget hjemme hos familien Søjland. Bodil og Bodil. Ved I, hvor det kommer fra? Ja. Det kommer fra en tv-serie, der hedder Klovn. Hvor der er en pige, der er en dame, der er lam og sidder i kørestol, og hun hedder Bodil. Og så når noget er sådan lidt latterligt, eller bare sådan lidt, så kalder man det Bodil. Det starter med bare sådan at være sådan, hvis det var noget meget sådan åndssvagt, man gjorde, så var man Bodil. Men nu er det bare sådan lidt, det hele man kan godt bruge det sådan positivt. Godt. Og hvad med, har I hørt om huset på Preben Mode? Vi har hørt lidt om det her. Det er noget, der er gang i grader. Det er gang i grader. Så synes jeg, hun har gjort sig sådan fin og skat til noget, og hun så kommer ind i stuen. Så gang i grader. Så græder jeg. Ja, så græder jeg. Og så siger hun, at det er huset på Preben Mode. Fordi han også græder, når det er Og hvad så med, vi ses på grillen? Det
det er jo bare sådan nogle ord for, at vi ses. Ja, det er bare, vi ses. Ikke nødvendigvis en grillen, nej. Okay. Hans Hansen, TV2 News. Hej, det var så min gave fra mig til dig. Håber du kunne lide den. Så har jeg filmet lidt ved Storkespringvandet, hvor du gerne vil bo, og hvor du godt kan lide at gå på café med dine venner, og sådan gå rundt og købe lidt ting og sådan. Jeg håber du kunne lide den. Her er dine venner, der sidder og får lidt at drikke, efter de har hjulpet Hans Hansen med at finde ud af ordene. Og ja, det var vel det. Håber du får en god konfirmation. Håber du får en masse gode gaver. Slut fra Storkespringvandet. God aften. Kim Johansen, TV2 News, 18:30 nyhederne. SF går sammen med Venstre. 3, 2, 1, nu! Goddag, mit navn er Hans Hansen. Jeg er reporter på TV2 News. Jeg er her i dag på grund af den nye generation, som elsker at improvisere. Er denne improvisation begyndt at gå over gevind? Det er det, jeg er her i dag for at undersøge. Ja. Hæv stemmen. Ja. Ja. Hæv stemmen. Ja.